Hej mamma! Vi er på vej til København, fordi vi skal til en premiere. Finale! Finale! Ja. Så nu er vi snart fremme i København. Ja, det er mig herovre. Men vi glæder os fucking meget, og Ella hun er allerede i gang med at drinke lidt. Ej! Bøje, han snakker selvfølgelig altid om sine damer, og det gør han også nu igen. Guys, vi har haft fucking travlt. Og på vej derhen, og vi kommer for sent, og det er fucking pis. Jeg opdaterer senere, fordi nu skal vi bare skynde os, og jeg kan næsten ikke snakke. Jeg har det så fucking varmt. Så, bye! Vi er sgu da lige kommet på A-bar. Og er til finale. Nå guys, vi er fucking end på mængden. Klokken er 1, og vi er allerede helt døde, men det er så varmt. Det er som om, der er 40 grader herinde. Altså, jeg kan ikke. Ikke engang 40 grader herinde. Der er fucking 50. Ellen, må det godt. Jeg har det varmt. Hey guys, status er den, at jeg er mere end fucking træt i kroppen. Det var en mega fed aften i går, og ja, jeg var bare sammen med en masse skønne mennesker, og det var fucking fedt, så jeg var mega glad. Det er jo min første vlog, jeg laver, så jeg er sådan lidt, jeg skal huske at filme det hele, og det synes jeg kan godt være lidt svært. Men i dag der står lidt så bare på fucking tømmermænd. Campen er kommet, og hun har lige været på ferie, så vi har ikke set hinanden i 2 uger. Okay, opdatering er, at Sarah er kommet endelig, og klokken er 22.05. Hun sidder her helt uskyldig. Det er mig, tror jeg. Jeg sidder lige nu smooth, fordi at, jeg har opstartet et laserbehandling med dem. Og det er anden gang, jeg skal ind i dag. Guys. Jeg kan ikke tage det seriøst, når du sidder sådan her. Vi sidder lige nu nede ved Sensa. Nu kan I lige se, hvem det er, jeg er sammen med. Ryboy og Cow PM. Vi har Frederik. Vi er lige rykket ind ved Sensa, fordi der er virkelig koldt her. Så vi skal på. Hej bloggen. Hej bloggen. Det er Saras blog. Det er vores blog nu. Du dominerer hendes blog nu. Vi ejer den blog her. Jeg er hurtigt. Farvel bloggen. Kan I have det? Det der er sket, det er, at ja, det er dødt. Aftenen er done nu, og min stemme den er helt fucking altså kras. Min stemme den er skør. Nu er jeg i hvert fald skrevet. Så bye. Ja, det er så super start.